spørgsmål, jeg stillede. Ja, og hvad var det for nogle spørgsmål, du stillede? Jamen igen, hvorfor er vi her? Hvad er meningen med det? Hvordan skal, med livet, hvordan skal man leve det? Og så læste jeg evangelien, da jeg var meget ung. Så hvordan skal man leve livet? Ja. Ja, det var et spørgsmål, som du gik med. Ja. Hvor gammel var du der? Der har jeg været 12-13 år, da det startede, tror jeg. Ja. Kan du huske, hvad det var, der sådan fik dig til at kigge den vej og tænke over det? Nej, det tror jeg, det er din sindelag, dit temperament. Ja. Den måde, du er stemt på. Jeg kan også huske, da jeg skulle konfirmere, så var min konfirmationsgave Grimbergs samlede værk. Det var sådan en historieoversigt. Ja. Så sad jeg og læste historier. Det er også det er tæt på filosofien, jo. Ja. Ja. Eller i hvert fald kan jeg bruge sådan. Hvem var ikke overrasket dengang over, at det var det, du ønskede dig? Nej, jeg tror ikke, der var nogen, der var særlig overrasket. Det var der ikke nogen, der overrasket. Nej. Hvem kunne du snakke med om det? Var der nogen, der var så interesseret sig for det? Jeg havde nogle gode venner. Nogle venner, som var så interesseret sig for det? Ja. Det gjorde man jo dengang, ikke? Der sad man og spillede skak og røg pipe og snakkede om de ting der. Ja. Hvem var det? Hvad var det for nogle venner? Det var nogle af mine jævnaldrende drenge, der boede der. Hvad hedder de? I kvarteret? Ja. Jens, så hed de, og Ole. Nogle skulle gå med banale navne. Ja. Er det nogen, du stadig har kontakt med? Nej, de er døde. Ja. Desværre. Kan du ikke fortælle lidt om, hvad det var, I lavede dengang? Dig og Ole og Jens? Vi havde mange forskellige ting. Jeg kan huske, en ting, vi lavede, det var, at vi havde et detektivbureau, så vi skyggede folk. Ej, fortæl lidt om det. Ja, vi så folk, der så mærkeligt ud, og så forfulgte vi dem. Så mødte vi to mænd, som vi hævdede havde byttet hatte. Nå, og hvad så? Ja, dem forfulgte vi så, for vi tænkte, man kan ikke bare sådan bytte hatte, medmindre man prøver på at forvirre nare fjenden i Aalborg. Ja. Så dem skyggede vi. Men jeg bliver lidt nysgerrig på den detektivhistorie også, og den detektivhold. Er det noget, du også gjorde før det, eller... Nej, men jeg tror, at hele min holdning til filosofien er detektivisk. Altså især i dag, i den forstand er jo af den opfattelse, at vi kan finde meget af essensen af det, vi siger og det, vi gør i ordenes historie. Og det er jo et detektivarbejde. Ja. Fordi så kan vi, ordenes er artikulationer af de oprindelige måder at være i verden på, ikke? Som så har vi sat lyd på vores smerter, på vores glæde. Og det fører jo til hemmeligheden om forholdet mellem mennesket og kroppen, men også til hemmeligheden om det sociale. Ikke?